my god, it's in the gaming podcast. Hey alle sammen, det er Harmon her, og i dag så er det endnu en gang tid til en gaming podcast, og den her gang har jeg en del andre mennesker med, og nogle gamle kendinger også, og nogle nye. Så jeg vil lige introducere hurtigt alle sammen. Den første, det er Niklas aka Snapper, aka Extended Gamers, og så har vi 14 aka Chris, og så har vi Kasper Gaming med Kasper på YouTube, og så har vi Tankeskud, som er en af de nye. Så kan I sige hej. Yeah. Han er nye, vi skal være sød mor. Ja, netop. Så total mobning. Så vi har jo allerede hørt omkring Snapper og Extended Gamers, 14 og Kasper. Og dem kan I se nede i beskrivelsen, deres individuelle podcast. Men den nye, det er jo Tankeskud, så kan du lige introducere dig selv, hvem du er, og hvad for nogle videoer du laver? Jo, jeg er Tankeskud, og jeg laver sådan nogle tænkevideoer, hvor jeg kommer med nogle sjove synspunkter eller tanker, som folk de kan tænke lidt over. Og ja, så laver jeg også sådan lidt nogle kortfilmer og sådan lidt af hvert. Og noget musikmix, det laver jeg også. Det er rigtig hyggeligt. Ja, jeg synes faktisk godt, den musikmix er lavet. Det var ret nice. God begynder. Jack of all trades, hva'? Ja, netop. I hvert fald, jeg er ikke... Ud af faktisk, når du nævner, at du laver musik, så mener jeg også, at Extended Gamers også lavede musik i sin tid. Ja, jeg producerer musik, ja. Altså, nu, jeg laver ikke musik. Jeg finder bare nogle andres sange, og så laver jeg en liste. Altså, okay. Jeg laver ikke selv musik. En mixtape, eller hvad det nu er. Det skal vi lige have på det rene her. Okay. Jeg producerer musik, ja. Det kan også godt være en link til i beskrivelsen, hvis det skal være. Det er på et tidspunkt efter det her. Yeah. Og yes, altså, nu har jeg samlet alle sammen, fordi at vi skal tilbede de store YouTube-guder. Og et emne, vi skal snakke omkring, det er netop YouTube-drama. Fordi det er uhyggeligt, og det er Halloween, eller noget den stil. Det er uhyggeligt. Man skal jo se frygten i øjnene for at overkomme den. Ja, det. Fordi der har været så meget drama her på YouTube. Hvad er det for noget? Det er sindssygt. Altså Avodyden og jeg ved ikke hvem. Altså det er helt sindssygt det her. Ja, der er vel nok drama med alle, er det ikke? Ja, så jeg er gået væk fra det. Men altså der er også Dice og alle sådan nogle der. Altså det er stadigvæk drama det her. Det er spændende. Ja, det er spændende. Men vi mangler bare lige Michael Bay til at lave en film om det. Ja, netop. Vi mangler eksplosioner og sådan over det hele. Men i hvert fald... Plus. Hvad? Plus side, ja. Mm-hmm. Men altså, egentlig det spørgsmål, jeg vil stille jer alle sammen, det er, at hvorfor er I tror, at seerne kan lide det? Altså, hvorfor er det, der er YouTube-drama i forvejen? Jamen, jeg tror bare, at folk godt kan lide, at hvis deres yndlings YouTuber laver noget drama, eller det, altså, at man hører om andre YouTuber og sådan, det, jamen, jeg ved det ikke 100%, altså, hvorfor folk kan lide det, altså, fordi nu interesserer det jo ikke selv for det, men jeg tror bare, at folk godt kan lide, at der er noget, man kan snakke om, at, emner og sådan noget, så det er nok sådan noget, som gør, at folk godt kan lide det, noget, som man kan snakke om, hedder det. Ja, jeg tror bare, det er ret almindeligt, at mennesker helt hele taget godt kan lide drama. Det er også derfor, at Paris Hotel er så populært. Det er jo ren drama queen, efter drama queen. Det sker hele tiden noget dramatisk, jo. Jeg tror lidt det der med, at folk de kan relatere til det af en form. Lidt ligesom i folkeskolen, hvor at, så lille Jimmy, der han tog bolden fra Timmy, og så blev Jimmy sur, og nu er der lige pludselig noget drama og sådan nogle ting. Altså, jeg tror bare, det er noget meget menneskeligt ved, at folk de finder drama interessant. Ja. Så, og sådan er det også det bare med YouTube. Det giver dig helt ret i. Mm. Hvad med Tankeskud? Det har også et eller andet at gøre med, hvad nu hedder... altså, man vil vel godt se de her to typer, der bare farer i flæsket på hinanden og smadrer hinanden totalt. Og sådan, hvad? Vi vil se blod! Vi vil se blod! Ja. Det er nok også lidt den faktor, tror jeg, der kommer ind over nogle punkter. Ja, tror jeg også. Hvad med dig, Chris? Hvad tænker du? Jamen, som der allerede er blevet sagt her, så er det meget menneskeligt for os at være fascineret af konflikter. Så derfor tror jeg også, at når der opstår konflikter på sådan en meget utraditionel måde og på et medie som YouTube, hvor alting godt kan føles lidt overproduceret og lidt
flashy, så kommer der pludselig noget, der måske virker ægte over for seerne, sådan drama, folk der faktisk siger hårdt ord mod hinanden og sviner hinanden til, det føles ægte, og der tror jeg fascinationen den opstår, hvor efter man så bagefter kan tænke, hvilken værdi har det egentlig, altså i sidste ende, hvad betød det lige, at to tilfældige personer på YouTube, de svinede hinanden til? Jeg tror også, vi kan... Må jeg også fortsætte lidt på den der? Fordi det ser man jo også sådan lidt... altså for eksempel, hvad var det? Avoduden, tror jeg det var. Han pillede også Benjamin Jønsson ned fra sin pedestal, eller hvad man kan sige på den måde. Ved at sige, at han var ikke den første, der lavede sange i virkeligheden. Men det havde Benjamin Jønsson på et tidspunkt sagt, om det var på Facebook eller et eller andet gøjl. Han var den, der rigtig gjorde det populært i Danmark. Det kan man måske også sige, at det var rigtigt. Men stadigvæk, altså... Oh shit. Hvad sagde du? Det er fint nok. Ja, men det var bare... Ja, ja. Ingenting. Altså. Men, i hvert fald... Man kan måske sige, at når de gør det, så kan han ikke længere ophøje sig selv, eller hvad man kan sige. Ja. Nej, hans gimmick er ligesom blevet ødelagt. Ja, så ja, identitetskrise, og hvem ved, hvad der så kommer. Ja. Men altså, hvad tænker I? Stop med det der mobil der. Ingen der ringer op med noget. Nu kommer der copyright på videoen, tak for det. Ja, det er nok. Copyright fra selveste Samsung, på grund af, at der er en, der ringer op her. Jeg kan godt se det. Ja. Men jeg tænker på, at det her, det lyder jo så meget som mobning i virkeligheden faktisk. Tror I, det er ligesom mobning det her? Altså når man tænker, ligesom Tankeskud snakker om, at hey, se ham der, han måske dum, eller piller den hinanden ned fra stablen her, og så går grin med hinanden. Jamen det er jo, hvordan man gør det, og hvad man siger det. Så man kan gøre det på en sjov måde, hvor de faktisk er venner på en måde, og så er der selvfølgelig den, hvor det er krig, kan man sige. Altså, jeg ved det ikke, fordi de kan ikke lide hinanden, de der YouTuber, vel? Det ved vi jo ikke. Altså, det er jo, nej, altså det for eksempel Avoduden og Dice. Jeg tror ikke, det er så personligt som sådan. Jeg tror, den eneste rigtige... Altså, det med drama, jeg synes måske, det der meget sammenhæng med drama på danske YouTube i hvert fald, det er, det faktisk er mest satire, men folk altså, er ikke vant til satire på YouTube. Men hvad hedder den? I så fald nok den satirekanal, som jeg synes er mest modbydelig, er nok den der, hvad hedder den, som der er henrettet imod Hyggen, hvis I kender den. Ja, jeg kan huske, nå, jeg har hørt om. Ja, ja, hvor de simpelthen virkelig hamrer løs på Hyggen, mens Avoduden egentlig bare giver kritik til Benjamin Jønsson og siger, at han ikke har ret. Det er jo ikke, fordi han laver noget had på ham. Han giver bare sin mening, som der bare i den her altså bare tilfældigvis er negativ. Ja. Og bare rettet som en kritik imod Benjamin Jønsson. Jeg vil ikke sige, at det er en form for hate. Jeg vil heller ikke sige, at det er en form for krig. Nej. Det er bare en satire. Han fortæller sin mening, som der så er en form for kritik, kan man sige. Ja, ja, men det er vel jo bare synspunkter og sådan noget, hvor man bare siger, jamen, du laver sådan noget der, det bryder jeg mig ikke om. Eller man bare siger en eller anden om en YouTuber, og så modsvarer han jo bare en eller anden mod ham, og hvis han faktisk kan lide den YouTuber, man lige pludselig finder ud af, og han nu sviner han mig lige pludselig spil, hvad fanden er det for noget, så sviner han måske ham til for sjov skyld, eller mener det bare for at komme med ud med en eller anden. Ja, det er også, det er meget nemt ligesom at bruge det forsvar med, sådan, jamen jeg bliver mobbet, hvor er jeg et offer, og så sidder vi her og bliver helt i tvivl om sådan, hvad er mobning lige på YouTube, fordi det bliver bare gentaget igen og igen og igen, og så mister det lidt sin værdi hen ad vejen, når alle ligesom er så hurtige til at påtage sig den her offerrolle, og så bliver det jo bare sikkert. Lige præcis som du siger der, Chris, jeg ved ikke, om I er fuldt den der, var det Anton von Oblego, som der prøvede på at lave noget drama sammen med Dice. Ja. Det er jo et perfekt eksempel, du lige sagde der, jamen det var totalt åndssvagt, men det er jo et perfekt eksempel, du kom med der, hvor at... Anton kommer der og prøver på at lave noget, hvad hedder det, noget falske drama, er præcis, altså ud fra de screenshots, vi ved jo ikke, om de er ægte, de screenshots, jo.
Nej, det ved man jo slet ikke. Nej, men det ja, fordi nu fik han drama. Altså, han fik det, som han ville. Ja, bare ikke på den noget. Måde, som han tænkte. Altså, det kunne også være lige så godt være skuespil, altså, at jeg vil gerne lave noget drama med dig, og sådan noget. Ej, det gider fanden med. Prøv at se, hvad han har lavet, og sat en skilt op over en eller andet med det, som han nu skrev. Og så bliver der skabt drama. Det giver åbenbart mange seere og subscriber og sådan noget. Ja, folk elsker det. Altså, og så begynder alle rollingerne også at gøre det. Jamen, hurra for det. Jeg synes, det er toplatterligt. Altså, en ting at tænke på, det var, at for eksempel, nu kan jeg spørge tankeskud, det var, at hvis ville du for eksempel lave drama for at få flere seere, ville det være det værd for dig? Nej, jeg ville sgu ikke, det er sgu ikke lige min kop te, hvis man kan sige det på den måde. Mm-hmm. Jeg vil, det tror jeg sgu ikke, jeg ville, fordi at, altså, og alligevel. Fordi hvad nu hvis, altså jeg kunne forestille mig for eksempel, hvis nu, at dig og, hvad nu det hedder, Extenius Gamers lavede et eller andet drama med hinanden, eller et eller andet, og så tænker man, åh, nu får de flere seere, holy shit, og så er det, at man bliver mere populær ud fra det. Er det det værd så? Fordi det lyder det til at være, siden at Avodyden og Dice har lavet det i forvejen, altså det er jo det, der er inde, åbenbart. Altså, jeg vil ikke lave drama, men det kommer også an på, hvad du mener med drama, fordi hvis der måske er nogen YouTubere, der laver noget indhold, hvor jeg måske er lidt uenig med dem på det punkt. Altså, så kunne jeg måske godt finde på at lave en video, hvor jeg ligesom konfronterer dem og siger, at det der, det er fandme ikke smart, det du laver, det der. Og så, jeg ved ikke, vil I sige, at man kan klassificere det som drama? Det vil jeg vil sgu ikke sige. Nej, det er jo et fænomen, der kan opstå, nej, men det er ens intention. Det er jo så præcis. Det kan jo hurtigt føres op til at være drama, hvis man så fortsætter med det. Ja, og hvis der lige pludselig er andre YouTubere, som der lige pludselig blander sig i det, så bliver det jo til drama lige pludselig. Men jeg vil sige, ligesom det som Stjerneskud siger, at lige præcis den ting, du kommer der, det er jo bare en kommentar, du kommer med. En kommentar i form af en video, ikke? Så det er jo, ja. så det vil jeg ikke sige, det er ikke en drama, men det, at den bliver gjort et big deal ud af det, det bliver altså lige pludselig til en drama, ikke? Altså, ja. Det hele går frem og tilbage, og der lige pludselig kommer måske en tredje part, måske en fjerde part, der snakker om alt den her store emne, ikke? Så kommer det også, til. Ja, for eksempel som også lige nu, ikke? Altså, vi har, well, nu skal vi har også alle vores meninger, altså. Jeg glæder mig til, når Skype-samtalen er slut, så kan vi se, om vi kommer til at skabe noget drama imellem os. Ja, det er nok. Det bliver dejligt. Jeg hader Kasper. Oh shit, det er titlen på videoen. Jeg laver en video med det samme. Ja, det er nok. Mens I hører, jeg har min iPad lige her, så Men en ting, der var interessant, det var, at Oliver, som skulle også have været her, Oliver.dk, eller Oliven.dk, undskyld, han snakker om, at det her, det var faktisk i virkeligheden et reality show, bare online. Altså, jeg ved noget, du hedder, Extenius Gamer snakker om, at hey, jamen, det her, det er jo ligesom Paradise Hotel i virkeligheden, og på nettet. Og hertil, det tænker jeg, jamen, er det ikke det så? Altså, jeg spørger for eksempel tankeskud igen. Synes du ikke, at også det her med drama og sådan noget på YouTube, det er i virkeligheden et reality show, bare online? Jo, det er det jo faktisk. Men altså, der er jo også andre typer kanaler, kan man jo sige. Så det er jo ikke kun drama, men det er, eller nu kommer jeg lidt ud på sidespor, sorry, men det er, når de gør det der, så er det reality show online faktisk. Og det, altså, når man også ser på sådan noget som Novoplego og generelt YouTube, eller de store YouTubere, jeg synes det virker meget som reality, og det bryder jeg mig ikke så meget om. Det er derfor jeg måske prøver at lave noget lidt anderledes, som ikke er helt den type. Og det gør vi andre, det gør vi alle sammen her jo. Vi laver jo ikke den samme type content, som de gør. Nej. Nope. Ja, så kan jeg spørge Chris om, at hvad er i din holdning? Hvis nu man skulle lave en form for kritikvideo, eller en video, hvor man ikke sviner personen til, men mere hvordan, hvis nu man gerne vil prøve at skabe et eller andet, et forhold mellem en anden YouTuber for eksempel, hvor for eksempel Dice han gør, Er det så fin måde, han gør det på, eller skulle han gøre det på en anderledes måde? Uden at give kritik til ham, men det er mere sådan, er det okay, at for eksempel dig, Cyberduden, de ligesom tager en kendt person på YouTube, og så tager ham ned fra pilestalen, eller hvad man skal kalde det, og så kritiserer ham, eller konstruktiv kritik giver ham på den måde? Jo, men jeg synes, det er helt klart, at alle er jo åbne over for kritik, om det så er konstruktivt eller ej, ytringsfrihed, det er alt sammen herligt.
Men ja. Jeg kan måske bare ikke lige, hvad skal man sige, jeg kan måske bare ikke lige se pointen i at dedikere hele sin YouTube-kanal til det, og så også bare fortsætte, bare for at holde dramaet i gang, hvis man kan sige sådan. Og det skal... Ja, nu glemte jeg, at du stillede sådan en lang spørgsmål. Altså, hvor vil du hen med det? Fordi jeg tror kun, jeg svarer på en lille del af de spørgsmål. Nej, det er jo mere fordi, at når nu man har set dig, så er jo du snakker omkring de her YouTuber, og det er jo fair nok, at de kritiserer på den måde, men det jeg gerne vil hen til, er det måske ikke lidt for hårdt, at de gør det så? Jo, altså det er jo også hele den her idé med at ligesom svare på det, der bliver sagt i hele det her reality show, der er YouTube, fordi der er ingen adgangskrav, alle har mulighed for at sige, hvad de vil, medmindre de bliver reportet eller sådan noget, men jeg synes... meget, der er lidt en crutch med de her YouTubere, som er fremme i dramaet med, at de bruger humor til ligesom at holde seerne klistret til skærmen, og det er måske bare lidt uheldigt, fordi så får man hurtigt fornemmelsen af, at de går efter personen og sådan laver nemme jokes, eller måske har jeg overset noget, så der er vildt gode jokes, det har jeg ikke set eller hørt så meget af. Men så går de efter personen, og så er der indimellem nogle tidspunkter, hvor de kritiserer pointerne. Og så der opstår lidt en ubalance, hvis jeg selv skal sige det, min personlige mening her, hvor det ofte sådan er sjovere og mere underholdende at lave jokes og gå efter personen, i stedet for at gå efter argumentet. Fordi der er mange gange, hvor jeg er enig med de her... hvad skal man sige, kritiske YouTubere, hvor de ligesom argumenterer mod de her mere populære YouTubere. Men ofte så efterlades jeg bare med lidt af et råd, hvor det bare sådan, hvad pokker jeg lige brugt 5 minutter på at høre om det her drama, det gav ingen mening, og han blev kritiseret 2 gange, og resten det var bare sådan, og fuck, du ligner et barn, jokes. Når nu du nævner det på den måde, ikke, og så tænker jeg for eksempel, Kasper, det du så eller i virkeligheden det her kritiseringer, man laver med hinanden. Altså nu har du jo selv kritiseret nogle andre YouTuber, altså når du laver anmeldelser af YouTuber selvfølgelig. Der tænker jeg, det er jo nogle børn, du snakker til. Er det bare børnene, eller rettere sagt dem, du kritiserer til, er det bare dem, der ligesom skal blive voksne og så tage sig sammen til at lave bedre YouTube-videoer? Altså ligesom du, når du siger, at de skal for eksempel have bedre med lyden og sådan noget der. Er det også det samme princip, som dig så Everduden har, så tænker du? Altså, det er jo fordi, at de skal tage sig sammen til at tage den her kritik til sig, og så blive bedre af det, i stedet for at tage det personligt. Jamen, det er ret sjovt, at du siger det, fordi jeg har lige haft en anden YouTuber, som jeg lige har snakket med dig om det, med at jeg kan behandle dem på den måde, som du siger, at jeg ikke kan svine dem til, eller sige nogle grimme ting til deres videoer, hvis de laver noget lort. Altså... jeg mener stadigvæk, selvom man vælger, at man er på YouTube, så skal man også regne med, at man får nogle svinske ord, hvis man laver noget lort. Og det er jo bare min mening om det. Altså. Hvad er tankeskuds mening om det? Hvad? Er det den samme holdning, du har? Hey, wake up! Vi er live. Ja, det er det. Fuck, er live. Men altså, er det også din holdning det samme, altså at folk... bare skal ligesom tage sig sammen og så blive lidt mere voksne i forhold til at blive kritiseret? Altså jeg tror på YouTube, altså der er jo rigtig mange folk, så at man kommer automatisk til at støde ind i nogen, som ikke er særlig behagelige, og dem lærer man af på visse punkter i hvert fald. Man lærer i hvert fald, at man skal holde sig langt væk fra dem, eller også så tager man nogle af deres ord til sig. Men også bare på YouTube, der lærer du jo også af at kigge tilbage på dine gamle videoer og sige, eller se, hvad har du lavet fejl? Hvad kan du gøre bedre? Så jeg tror også, at du lærer også af dig selv at se, hvordan du var, hvis det giver mening. Jamen, det gør det. Jo. Ja. Så... altså... Der sker en udvikling i os alle sammen, når man har været på YouTube. Så altså, enten får man den fra andre mennesker eller venner eller noget, eller fra hater eller en fra sig selv. Altså, der sker en udvikling. Men jeg synes måske ikke, det er nødvendigt, at man nærmest opsøger folk og siger, hør, det der, det er fucking lort, gør det bedre, ikke også? Og man behøver jo heller ikke komme med den attitude. Man kan jo godt gøre det sådan lige så pænt og sige, at det her, det var måske ikke helt så godt igen. Du kan måske prøve at gøre det her
bedre. Men Kasper, det er jo lidt det, som Chris sagde med, at det er en virkelig lette joke, du kunne få ud af at se på folks fejl. Så det er jo virkelig nemme jokes, du har kommet med der. Mm. Det er derfor, at de ikke laver venlige kritikvideoer. Det er jo derfor, de laver hårde kritikvideoer på grund af det nu. Yeah. Det er sådan, så der kommer gode jokes. Ja. Jamen, præcis. Ja. Men det er jo den der, det er jo virkelig det, der er tanken, altså sådan bagtanke, der er med de her kritiske videoer. Fordi at det kan godt være, at man måske er det bedre idé at så sige, jamen, altså hvis nu jeg skulle forestille mig at kritisere folk, så ville jeg skulle sige, jamen jeg synes, du gør det her bedre, og det her bedre, men jeg kan ikke lide, når du gør det her agtigt. Mm. Så er det, at for eksempel Dice de siger jo for eksempel, prøv at se ham her, han laver de her fejl her, det er sgu sjovt-agtigt. Det er jo for at skabe den her form for spænding, som gør, at de får flere seere, fordi at, som man kan jo se, at folk, som laver anmeldelser af YouTuber, de får jo ikke så mange seere i forhold til Avoduden og Dice for eksempel, fordi de gør det mere dramatisk. Nej, men det er også rigtig, rigtig billige point, Altså nu kommer alt det her drama og sådan noget, og så begynder ungerne også at lave drama til deres yndlings YouTuber, så får de en hel masse views og sådan noget. Mm. Altså, der er både positiv og negativ på det, fordi så er der nogen, som er rigtig, rigtig gode til at tale deres sag om deres YouTuber og er en del af den her drama, og så er der dem, som der er fuldstændig latterlige, som der laver også dramavideo bare for at lave en eller andet. Fuck dig, Dice. Jeg synes, du er en fucking idiot. Du skulle burde dø eller andet. Husk at like og subscribe til Gaming med Clausen. Farvel. Det er jo sådan noget, som der kommer på YouTube på grund af alt det her drama. Der kommer gode og dårlige drama på sidevejen. Oh snap, Kasper. Jeg elsker dig. Men altså i virkeligheden, altså selvfølgelig alle de her ting vi siger, altså det er jo vores holdninger. Det er jo ikke fordi at vi det er jo ikke fordi vi er hater nogen som helst. Altså overhovedet ikke. Nogle af dem vi snakker om, det er jo en åben diskussion vi har her. Ja ja. Det er fordi at hvis der er en YouTuber man ikke kan lide, så kan man lade være med at se på dem altså. Men det er jo det, der gør det interessant, nemlig fordi man tænker, hvad fanden, det er jo noget YouTube-drama. Altså, hvis det ikke var for YouTube-drama, så ville jeg ikke have set Dice og Avoduden og de andre. Det er der problemet jo, fordi at folk går efter sådan nogle ting som drama og sådan noget. De tænker, wow, det er interessant, jeg vil gerne se drama. Mm. Selvom man inderst inde tænker, men det skulle da sygt, det der. Altså, må jeg så spørge dig om noget? Ja? Hvordan opdagede du det? Hvordan opdagede du, der lige pludselig var drama og sådan noget, hvis du ikke har set dig sådan? Jamen det sjove var faktisk, at jeg opdagede det ved, at det var faktisk Kasper, der snakkede om det i sin video på en eller anden måde, hvor han skrev det i sin videotitel omkring et eller andet med dig og sådan noget der. Og jeg tænkte, hvorfor fanden snakker han om dig? Det er jo sgu en random YouTuber at snakke om. Og så var det, jeg søgte videre på det. Og så fandt jeg lige pludselig ud af, at der var noget, der hed drama, dansk drama på YouTube. Mm. Altså, det var helt åndssvagt. Mm. Men i virkeligheden, så er det jo folk, de søger efter det. Altså, folk vil søge efter drama. De tænker, jamen, hvad er der drama på YouTube? Åh, lad os søge efter det, og så kommer der noget. Undskyld lige spørg, men så efter jeres mening, så er Avoduden og Dice, det er dramavideoer? Drama, det er ikke sådan, jeg ser det, vil jeg så lige sige. Jeg vil sige, at det er videoer, drama, som der kan... Hvad siger Chris til det? Hvad jeg siger til det? Jeg tror, det var tankeskud, som der havde en kommentar. Jeg vil ikke sige, at Dice og Avoduden, det er dramakanaler som sådan. Jeg vil sige, at det er kritiske kanaler, eller det er i hvert fald nogen, der... Ja. Jeg vil sige, det er satire. Ja. Det er klart satire. Altså, hvis du googler satire, og så ser deres videoer, så vil du sige, at det er satire. Ja. Okay. Altså, og sådan er det bare. Jo, men vi kan jo aldrig... Problemet med satire er bare, at det er en ret hård form for humor, på grund af, at det er ofte, hvor man takler ting på en måde, hvor du hvad kan man sige, snakker negativt omkring folk. Men man skal ikke altid tage satire så tungt igen. Det er bare en form for joke, som der bare godt kan tage, hvad kan man sige, kan godt lyde hårdt, men det er ikke altid, det er så hårdt. Mm. Men hvordan ved vi... Det kan ved... Ja, Chris først. Chris først. Nå, men jeg bliver bare lidt fascineret af det argument, fordi jeg er sådan lidt splittet med, at jo, de siger deres mening og kommer med hårde jokes, overdrivelse, satire,
Og de skriver også sådan, jeg mener intet af det her, det er bare pis alt sammen. Mm. Men er det bare skuespil, jamen, det ikke. Eller er det, altså er det deres måde at sige, lige få deres mening derud, men sådan pakke det ind i humor, så det måske ikke virker så stødende, eller hvordan jamen, er det? Jeg ved jo ikke, om det er 100% satire, om det er personlig mening og satire, altså jeg har ingen idé om det, fordi jeg kan ikke gå hen til ham, eller til den enkelte person og spørge, hey, jeg er lige i tvivl om det der, kan du lige forklare, altså, mente du det, du sagde? Var det komedie? Eller var det min spøg? Fordi der er jo ikke, altså der er sådan en væg mellem seer og content creator. Helt sikkert, men jeg tror lidt det der med, at de kom med deres holdning i form for satire, hvilket vil sige, at de har jo deres holdning, som du siger, altså, de har nogle kritiske holdninger, men de pumper det ud i form af jokes. Okay. Forstår du? Ja. Men det er jo svært, altså det er jo sådan som Amalies verden og det, hvis I kender hende. Ja. Altså, hun er jo simpelthen den dummeste pige i hele Danmark. Åbenbart. Men når jeg kvinde noget, men jeg har hørt rigtig mange af mine venner og sådan noget, som har mødt hende personligt og siger, at hun ikke er så dum, som hun opfører sig i fjernsynet. Men det er jeg ligeglad med, altså... Hun opfører sig dum, hun siger rigtig, rigtig dumme ting, jamen så er det sådan, at jeg opfatter hende. Og hvis dig sviner en eller anden til, så vil jeg sige, jamen han er en dum svin, og så er jeg pisselig glad med, om han skriver ned og beskriver, alt hvad jeg siger i videoen, er pis og lort. Det er jeg lige glad med, at du siger, at han er en røvhul, jamen så må du stå ved det, eller forklare lidt nærmere med den seriøse stemme, og sige, hvad mener du med det? Yeah. Det er i hvert fald min mening om det. Altså, der mangler lidt klarhed. angående Dice, der vil jeg faktisk sige, at han er faktisk ikke så slem, som han giver udtryk for, fordi at jeg har lagt mærke, i en af hans videoer, der gav han et shoutout til en anden YouTuber, der hed Fynske. Og jeg gik ind og søgte på den kanal, og jeg fandt ud af, at det var en gut, der havde fortalt sådan en historie om... Om det var skolen, at han havde det svært og sådan nogle ting der. Og så sidder jeg bare der og tænker, at hvis Dice han bakker op om ham, altså, det viser jo lidt af, at han, ja, men ja, han ikke er så slem. Selvfølgelig, det giver det også ret i. Det giver det også ret i. Altså. Men nu tænker jeg også bare folk generelt, at det er jo ikke alle, som der ser det på den måde. Altså nu er jeg rimelig meget til sort humor og sådan at kaste en barn ud over en højhus eller en eller andet. Sjov. Altså jeg siger det bare for sjov. Det er ikke fordi, jeg mener, at jeg vil kaste en barn ud over en højhus. Og der er der mange, som der siger, at nu ser jeg skat til mange af mine venner. Det er jo ikke fordi, jeg er bøse eller noget. Det er bare min personlighed. Det siger jeg bare for sjovt. Og der er der bare nogle folk, som der ikke lige helt kan finde ud af, at man siger det, at man siger skat eller noget, og sviner så personen selv. Det har jeg prøvet masser af gange. Men du tænker stadigvæk, at hvis nu, at Dice han skriver i beskrivelsen, at jamen, det er det bare for sjov, men er det så stadigvæk en dårlig ting at gøre? Altså... Jo, men så kan vi også bare spørge, hvad er for sjov? Er al din kritik for sjov? Altså, lige lidt mere specifikt, tak. Det er sådan mit problem. Okay, på den måde, ja. Okay, kom med nogle undertekster i det mindste. Undertekst, okay. Men jo, altså, på den måde giver det mere mening faktisk, altså hvis man skulle absolut være... Jamen, så giver det mig en tanke om, at for eksempel sådan noget som Spørg Kasper, han lavede jo skuespil, hvor han lod som om han var en idiot og lavede askmis og græd hele tiden og sådan noget der. Ja, og nemlig, det var der ikke, der stod ikke noget i beskrivelsen om, at hey, det er for sjovt det her. Nej. Det er jo ikke noget, der gør krav til jo. Det er jo bare Dices, det er jo hans, kan man sige, det er noget, som han sagde, tænkte, at det vil jeg gøre. Imens jeg spørger Kasper, jeg har tænkt, at det vil ikke, det er ikke sådan, jeg vil udfolde min kanal. Imens at Dice siger, har sagt til sig selv, at det er sådan, jeg vil køre min kanal. Altså forklare folk, at det faktisk bare er satire det her. Og det var også ødelægge, hvad jeg så lige sige. Spørg Kaspers kanal fuldstændig, hvis han skrev, det er det bare skuespil. Det sjove er jo lidt, at man har den der bagtanke om, at det kunne være virkeligt, kan man sige. Lidt ja, det, folk, sådan, skal folk skal selv tænke. Ja, præcis. Ja, men giver det så ikke bagslag, altså, i sidste ende? Det gør det, men så kan man sige, jamen så er der 30%, som der godt forstår, det er bare en joke, og så har vi resten af procenterne, som der ikke fatter en skid af det. Well. Jamen, så må man tage det derfra, altså...
med folk og det. Altså, det må man jo så selv vælge, hvordan man vil fremstå som YouTuber. Mm. Ja, okay. Jamen, tankeskud, så lige en ting her. Det var, at i forhold til alt det her, vi har snakket om nu, ja, med drama og sådan noget her, synes du stadigvæk så, at man skal fortsætte med at lave det, altså på den måde, som nu vi har snakket om, at jamen, det er okay at altså, lave sådan noget lidt dramaagtigt, hvor man... sådan som jeg hører det nu, så lyder det som om det er okay at lave drama, så længe at det ligesom står i beskrivelsen, hvor at hvor at der står, at det er bare for sjov, det her agtigt. Jeg vil så lige sige, jeg sagde meget ærligt før, at jeg ikke tager det som drama, jeg tager det som satire. Så det er bare okay, lige for at adskille det, det er ret to forskellige ting, kan man sige. Ja. Om jeg synes, det er okay. Eller om det er i orden at fortsætte på den her måde, altså hvor man fortsætter på den her måde med at lave de her dramavideoer, bare så længe man skriver i beskrivelsen, jamen det her er bare for sjov. Altså, er det okay? Jeg tror ikke rigtig det der med at spørge, om det er okay, det rigtig giver nogen mening, fordi selvom jeg siger, det er ikke okay, folk de vil gøre det alligevel. Okay. De vil gøre det alligevel. Så du kan ikke stoppe det. Altså, nej, okay, ja. Så jeg synes, det er et lidt irrelevant spørgsmål, faktisk. Spørgsmål. Nej, okay, fordi, det er min fejl. Fordi folk, jeg er dårlig interviewer, goddammit. Hvad? Men en lille anden ting så. Så kan vi spørge om, så kan jeg spørge dig, tankeskud. Hvad er drama så i dine øjne? Så sådan noget YouTube-drama eller sådan noget. Hvad vil du klassificere det? Hvordan vil du beskrive det? Ja. Det er jo nok for eksempel sådan noget med, at måske lidt ligesom det der Anton, han gjorde, hvor han ville lave den der fake beef der, og så efter, så tog han det ned, tog han videoerne ned, og så lavede han den der video med, at Dice, han er eftermarkedig, og jeg gider ikke det her dramapis, ikke også? Sådan noget. Altså, det vil jeg sige, det er drama, hvor at du har selv været med til at starte det her, og så sidder du og flæber bagefter. Altså, det vil jeg sige, det er drama. Det er, okay. Han mangler bare sulten, så er den perfekt. Ja. Men så i virkeligheden, så betyder det jo, at hvis nogen kommer til at lave en hater-video med, hvor man tager og snakker om en eller anden kendt YouTuber, så er det, at man bare basher ham fuldstændig. Og så er det, at den store YouTuber der, han skal bare ikke have nogen holdning til det, han skal bare ligesom sige, okay, fair nok, kan jeg bash mig, okay, fair nok, whatever, agtigt. Er det sådan, man skal reagere så? Ja, hvis man ikke gider have en drama, og man ikke gider skrue det op, jamen, så skal man bare lade det ligge, eller lave en lille kort video. Jamen, jeg ved, videoen er derude. Jeg er fløjtende pisse ligeglad med den. Lad ham det var lidt det, sige fuck til mig, og alt muligt. Yeah. Altså, ja, og så ligger vi den i graven, så vi fortsætter på kanalen med at lave alt det, som jeg plejer at lave, og ikke skabe noget drama. Altså, så kan der komme hvilken som helst video op af det. Men man har lavet den ene video med det, så er det bare det. Yeah. Jeg vil faktisk sige, at man bare skal bare ignorere det fuldstændig. Bare den der lille video er nok til, at folk de kan skabe tanker om den her drama. Jamen, så kan du også sige, jamen, så skal du høre for det hver eneste dag af folk, der skriver til dig på kommentarer, skriver til dig privat, du hører det hele tiden. Jo, hvad man gør det, kan man sige. Ja, altså. det er rigtigt. Det er meget specifikt i de forskellige sager, jo. Det kan vi tage på enkeltvis basis, jo. Jeg tror også bare, det handler om hele det her, som jeg også har sagt tidligere, jeg er ikke noget mod de her kritiske kanaler, og jeg er heller ikke mod de her mainstream YouTubere og sådan noget. Der er noget for enhver slags på YouTube. Det her fænomen med drama, det tror jeg bare, at der tror jeg desværre, at vi oplever meget, at den her Streisand-effekt kommer i spil, hvor at jo mere man taler om det, jo mere liv får det, og derfor bekræfter det ligesom sig selv, fordi vi sidder og snakker om det, vi siger sådan, jamen det er egentlig meget sådan fascinerende at stå på sidelinjen, og så kan man tage det der standpunkt, og så kan man finde de der argumenter, men så er der selvfølgelig også den her anden vinkel på det, og jo mere vi snakker om det, jo mere valid bliver eksistensen af det her fænomen med dansk YouTube-drama. Det er i hvert fald sådan, jeg ser det. Men kunne man vel også gøre det, at lave sådan en 180-graders vending, hvor i stedet for at lave det til drama, så laver man det faktisk til en form for analysevideoer. Så er det jo ikke drama længere, kan man sige. Jo, dem kan jeg også godt lide.
Det kan jo også sådan, der analyserer sådan sagen og fænomenet i diskussioner, og hvordan YouTube fungerer og sådan noget, ja. Ja, lige præcis, så er det jo okay. så kan man jo sige, så er det ikke længere drama, så er du måske lidt taget det ud af dramakanalernes hænder, fordi nu er det os, der ligesom sidder og analyserer det, og sådan... Analyserer helt præcist hvad? For eksempel... Det kan det være, hvad som helst. altså kigger på argumenterne, og ligesom kigger, hvad... Altså, så bliver vi ligesom sådan nogle internetjournalister, der sidder og kigger, hvordan er det her lort begyndt, ikke også? Og så vi finder... Jamen, det sidder jeg også og tænker. Så du tænker på at analysere dramaen, eller hvad? Ja, og så, ja, okay. Så vil jeg sige, så er det måske ikke længere drama, fordi så, du ved, vi bidrager ikke til dramaet som sådan. Vi siger, okay, hvad foregår der her, ikke også? Og ja. Så prøver vi at kigge lidt på det, og så finder vi frem til, okay, hvor er det her lort begyndt? Det her, det er fakta. Færdig slut. Men en ting, jeg tænker på så, jamen, det er jo bare mere, at kommer det så ikke til at lyde lidt som politiarbejde-agtigt, altså, ikke, at vi... Ikke bedømmer, andre hvis man, det. Jo ikke håndhæve hvis man lov, kan jo bare forklare situationen, ja, fra præcis, start til slut. Ja, hvis man godt kan lide det, så er det fint nok. Som du selv siger, der er jo alle mulige forskellige YouTubere derude. De gør det jo alle sammen for, at de nyder at være på YouTube. Mm-hmm. Så, jamen, det er jo en idé ud til folk. Hvis folk vil gerne vil være populære, eller rettere sagt få nogle serier også, så er det, at de skal lave en analysevideo af dramaet. Eller spise noget slik fra Tyskland. Det kunne man også. Nå, det kan man også. Det er sådan, man får seer. Nu har vi knækket koden, guys. Vi knækket koden. Jamen, det er jo det, at jamen, så er der jo nogle YouTubere, som der, som eksempel drama, jamen, så kommer dramaen op, det er nemt tjente penge, så gør alle det lige pludselig. Altså, nu ved jeg, at det, alt det der også har været noget ekstremt drama i engelsk YouTuber. Er det ikke, hvem kom egentlig først? Var det ikke den engelske, som der kom først? Jo. Med Slice, og hvem der nu ellers der var det? Der er lige fire, og så er der... Drama lidt. Ja, exakt. Ja. Men ja. Kom den drama i Danmark samtidig med den? Nej, eller kom overhovedet den efter? Nej, det kom efter. Det tror jeg ikke. Okay. Jeg må indrømme, at jeg ikke har set på Dices kanal, hvor han lavede de der dramavideoer, men jeg vil umiddelbart sige, det var først på de engelske YouTuber først. Ja, men jeg sidder med at tænke på, jamen, er den her drama kommet på grund af den engelske? Det vil jeg jo sige, ja. Fordi ja, det har jo været sikkert. Populært, jo. Folk er blevet inspireret af det, kan man sige. Ja, men man kan kalde det inspireret, ja. Der er mange, der er inspireret af det. Community bliver jo inspireret af det. Og hvad? Det danske YouTube-community bliver jo inspireret af det engelsktalende. Ja, det ser man ofte. Ja. Men altså, sådan, ja, netop, man bliver jo inspireret af det, og det, der er populært på de engelske kanaler, kommer jo på de danske kanaler, jo. Så, på den måde... Videnskabskanaler! Altså, en ting, jeg gerne vil se, faktisk, hvis vi går lidt off-topic nu, det er, at vi ser nogle videnskabskanaler, ja. Nogle kanaler, hvor man faktisk lærer noget. Fuck yes. Mm. Men, det tror jeg altså, der er. Det er der. Ja, tror, der er Science Guide, tror jeg, den hedder. Det er en dansk... Der er også nogle universitetskanaler, der både lærer folk matematik og samfundsfag og sådan noget der. Ja. Det er nice. Okay, kan vi lige gå tilbage til topic? Brunner, der er et spørgsmål, som jeg egentlig gerne vil spørge alle sammen. Ja. Hvis vi tænker på dansk drama, hvilket dansk drama vil I sige var det mest spændende at følge eller høre om? Altså, okay, så kan jeg sige mit i hvert fald. Jeg synes nok, det som jeg fandt mest interessant, var nok den med The Slow CSS, hvor at den, hvor at folk, de begyndte at beskylde ham for, at de faktisk ikke fik de ting, som de egentlig blev lovet af The Slow CSS, på grund af, at der startede det der roulette-fis der, og sådan nogle ting der, ikke? Som det også var ulovligt. Ja. Og han reklamerede for ludomani, og begyndte at reklamere for sin egen kanal, uden at rigtig reklamere det, og sådan nogle ting der. Det synes jeg var interessant. Og også det, der var endnu mere interessant, var, hvordan Slow CSS taklede det, hvor han var virkelig barnlig at se på. Men det synes jeg for eksempel var rigtig interessant. Så ja, det var bare et eksempel. Men det er faktisk en god ting, du nævner det, fordi at jeg mener, at det er Dice, eller så er det, nej, det er undskyld, det er Avoduden. Han har også en podcast, hvor han snakker med Brian from Danmark. Ja. Og her, der var det, at Brian from Danmark selv har snakket om, at han kom til
at lave en reklame, eller på en måde reklame for en, hvad hedder det der, CSGO hjemmeside, hvor at de kunne, hvad der hedder, noget at gamble med de der CSS ting. Ja, og det var sådan også, det var han også meget ked af, og det sagde han også i en senere video, og det synes jeg han taklede rigtig godt, nemlig sådan noget. Det gjorde han, det skulle ikke for så lang tid siden, er det vel? Men hvor var fejlen det? Var det fordi han var medejer, eller var han det bare dårligt med det? Nej, men det var fordi at altså nu ved jeg ikke om I kender til det der CSGO. Det var det smule jeg har. Nej, men det var fordi jeg kan lige længe igen til efter den her video. Men pointen var at nu håber jeg, at jeg siger det rigtigt, men Rhymes of Denmark, han ville lave, han ville bare have nogle videoer ud, hvor at han skulle få flere seere, sådan at han ikke lige pludselig stod stille med sin kanal. Okay. Og hertil, der var det, at han ikke kunne komme på nogen idéer. Og hertil, der var det, at jeg tror det var, nu kan jeg ikke huske, hvad hjemmesiden hed, men det var sådan en CSGO-side, gambling-side, som ligesom kontaktede Brian og sagde, hey, vil du lave nogle videoer for os, og så får du nogle gratis CSGO-ting, som du kan gamble med på siden, for at vise, hvordan det fungerer og sådan noget. Og det var Brian fra Danmark fedt nok med, så han sagde, okay, det var fint nok. Ja. Men han tænkte ikke så meget over det, han researchede ikke, og det indrømmer han også selv. Og jeg synes, det er virkelig flot af ham. Han siger også selv, at han prøver at... det var ikke meningen, det var ikke meningen, at han skulle snyde folk på den måde. Mm. Så han følte sig dårligt tilpas med, at han kom til at lave den her video her, hvor han reklamerede for siden. Men i virkeligheden, så var den her CSGO's gambling-side der totalt fake, og det var rigtig dårligt, og det var sådan rigtig dårligt på den måde. Og det var Brian, det havde Brian fra Danmark dårligt med, så derfor lavede han en video senere, hvor han forklarede, at det var ikke med vilje, han gjorde det og sådan noget. Ja, fik han i det mindste forklaret, at han blev sponsoreret for de videoer, han nu lavede, hvor han reklamerede for dem? Det kan jeg ikke huske. Nå. Det må jeg ærligt indrømme. Jeg tror, at han sagde, at han gjorde. Men... yeah. Det skal jeg ikke sige. Han har sikkert ligesom sagt, det er jo sponsoreret, men jeg kan ikke huske det. Ja, okay. Det må vi han har snakket om det i sin gaming, eller ikke i sin gaming podcast, men i sin podcast, han har sammen med Avodude, mener jeg det er. Ja, men han skal jo stadig sige, det er et enkelt video. Hvad? Når han reklamerer i en video, så skal han jo også sige det i videoen, at han er sponsoreret. Nå, ja. Ja, det mener jeg også, han har snakket om. Men jeg kan ikke huske, om han har gjort det med en specifik video. No. Det må jeg lige undskylde, Ryan fra Danmark. Sorry. Det er en gammel video, og det er rimelig nyt, at folk de bare har lært, at man skal forklare, at man reklamerer. Jeg vil huske, at det var sådan 2 år siden, så var det jo selv de rigtig, rigtig store YouTuber med nærmest 1 million subscribers. De kunne endda lave reklame, uden at forklare, at det var en reklame, fordi de ikke vidste, at det var noget, der skulle til. Ja, der var ingen konsekvens, heller. Jamen, præcis. Det var der vist nok en stor sag om med PewDiePie. Okay. Det er også blevet fastlagt i regelsættet og i loven, så... Men det er også og mere... Det er kun, men sådan var det jo heller ikke... Man skulle kun skrive det i beskrivelsen og sådan noget. Det havde han også gjort og sådan noget, men det havde de lige klemt dem, som der nu havde beskyldt ham for ikke at snakke om det. Bare skriv det bare gem det, så meget du overhovedet kan. Bare gem det. Det var også mere, at det var også meget sådan, hvad det hedder, en gråzone før i tiden. Jeg tror ikke, at der var sådan en kontrakt, at YouTube skulle lave. Sådan havde de jo ikke tænkt det. De havde bare tænkt, jamen jeg får nogle ting gratis, jeg kommer til at lave en video sammen med dem omkring dem og sådan noget der. Det var fedt nok. Og jeg tror ikke, at det før i tiden, der tænkte man, nu skal jeg lige læse den her kontrakt igennem med, at jeg skal nævne det i videoen og sådan noget der, og at det er sponsoreret og sådan noget her. Det er rimelig forholdsvis nyt, at de her regler, de er kommet på, tænker jeg, fordi at jeg har lagt mærke til de gamle videoer, hvor folk har lavet reklamer, og dertil der er det bare, de siger, jamen det her, det er nogle ting, jeg har fået fra den her hjemmeside, men det er ikke fordi, de har sagt, jeg har sponsoreret af den her hjemmeside her, tak for det og sådan noget der. Det er det rimelig nyt, der er sket sådan noget med reglerne, tænker jeg i hvert fald. Hele den der FTC-sag. Ja, netop, exakt. I kom frem med det. Netop. Ja. Men yes, var det umiddelbart det, som folk havde? Ja, jeg tror nok, vi har fået snakket om drama. Ja. Har andre spørgsmål eller et eller andet tanker, de har, de vil dele med folk? Egentlig ikke. Altså, vi er jo kommet igennem. Jeg synes, jeg er kommet igennem med det, som jeg synes, fordi jeg ser ikke... danske YouTuber så meget, så jeg er ikke 100% inde i det, desværre. Ja. Men jeg ser heller ikke de der drama-video, fordi jeg synes, det er luft et eller andet sted. Hvad er jeres, hvad er krisis for eksempel, sådan afsluttende ord i forhold til drama? Jamen, jeg vil egentlig bare slutte af med at sige, at jeg
og har ikke ændret mit standpunkt så meget, når det kommer til hele det her fænomen med drama nu i det danske YouTube-fællesskab, og det som jeg nu prøver at holde øje med, eller i hvert fald prøver at holde mig opdateret om. Det, der er bare fra starten sagt, at det er ikke sådan voldsomt interessant for mig, udover bare sådan fra det standpunkt, at det måske, jeg måske finder det meget fascinerende, at det stadigvæk er så populært, eller at det stadigvæk fanger så mange derude, og det fanger deres interesse. Det synes jeg er fascinerende, men det er ikke sådan noget, hvor jeg hverken hader det eller elsker det. Jeg prøver at forholde mig sådan nogenlunde neutralt, mens jeg stadigvæk sådan prøver at kigge på de enkelte sager og ser sådan, om hvad det lige der foregår her, og kan vi lære noget af det, og ja, hvad bliver det uploadet i morgen? Det er faktisk interessant, du siger, at man kan lære noget af det. Det er ret interessant. I guess. Nogle gange kan man vel, forhåbentlig. Ellers så at det rimelig spilder tid med alt det her drama. Det er rent nok. Hvad siger Snapper til det? Har du også nogle afsluttende ord i forhold til dramaet her? Jo, altså, jeg vil være helt ærlig at sige, at jeg ved ikke, hvor meget vi har været ret i, at hvor meget drama der egentlig har været i det danske YouTube. Jeg vil mere sige, at vi har snakket mest om ranting, men det er også en startpunkt på drama, kan man sige. Men for eksempel, der er altså Everduden, det er mest ranting, men det kan også føre lidt, det, grunden til, at jeg giver ret i, at det godt kan være drama, for grunden, det kan let føre til drama. Hvis der bare er 2-3 flere synspunkter, så kan det blive hurtigt til drama. Og så det vil jeg også klart sige, at det, folk skal mest forstå, at det er satire, det folk de laver, og det ikke er en form for kan man sige, drama som sådan. Det er som sagt rants i form for satire, som der kan let udøves til drama. Mm-hmm. Giver det mening? Men ja, det er lidt det, som jeg har at sige til den her episode i hvert fald. Ja, og hvad med tankeskud? Jo, ja, jeg vil nok sige til slut, at drama, det kommer vi sgu nok ikke af med. Vi mennesker elsker det. Bliver, ja, det bliver ved med at være. Det er kommet til Danmark. Ja, men, Danmark. Jeg synes alligevel også, at det er fedt, at vi har de her typer, som Dice og Everduden, der kan... Der kan måske sætte lidt gang i gaden og være lidt efter de større YouTubere. Helt sikkert. Sådan så at vi, de lidt mindre YouTubere, måske også får en stemme igennem dem. Jamen altså uddele lidt lusinger, kan man sige. Ja, altså, skabe lidt plads. Ja. I, så det, jeg tror, at ved at der er den her kambolage imellem de her kritikkanaler og de større YouTube-kanaler, der kan der i den kampzone, hvis man kan sige det på den måde, der blomstrer der nye YouTube, der ved der blomstrer nye YouTube-kanaler op, som på en eller anden måde kan måske bidrage med noget nyt. Min personlige holdning til alt det her, det er også det samme som tankeskud i virkeligheden, hvor at alt det her, det kommer til at være her, og det kommer også til at blive her, og det er jo bare noget, der kommer til at ske. Jeg har snakket omkring en video for lang tid siden omkring, at det er ligesom en flok får, der følger en anden en flok. Når en person laver noget, som er spændende, så vil selvfølgelig vil alle andre lave det. Ligesom Minecraft. Altså, Minecraft, det var en dansker, der lavede, og så lige pludselig, wow, det er interessant. Jeg har Minecraft. Jeg laver en video med det. Og sådan kommer det til at være med alt andet. Altså, hvis nogen kommer til at lave det næste store hit, jeg glæder mig også til, når almindelig så YouTube kommer ud i USA eller andet. Det bliver dejligt. Ja, men altså, ja, altså det kommer til at være her, og jeg synes faktisk, at Dice og Avodune har store kugler, altså de har big balls i forhold til at kunne være modige og så komme med de her argumenter imod de store YouTubere. Jeg tror ikke, at mange børn vil kunne gøre sådan noget her, og nu siger jeg, det er ikke fordi, jeg siger, at Dice og Avodune er børn, men det er mere... at der er ikke mange, der vil, af de små YouTubere, rettere sagt, der vil kunne finde på at lave sådan noget her, i virkeligheden. Det har jeg også en helt anden mening i. Ja. Fordi altså, hvad tænker der du? Der er ikke noget sådan, der hedder store, små YouTube. Jo, de har flere subscriber, de har flere følger, men personen, det er jo den samme. Hvis han har en god talegave, så kan han have 0 subscriber, så kan han snakke sig til det. Altså, det er jo ikke noget med, hvor stor man er, det er bare, hvordan man er som YouTuber. Ja. Yeah. Så du siger, at der ikke er nogen små og store YouTubere. De er alle sammen IK.
Nej, men altså, ja, det er også fair nok. Altså, folk har jo sin mening, og jeg tænker stadigvæk, at... Eller jeg føler mig lidt som en underground, underdog YouTuber, altså... Hvor at, og det altså, sådan, lige, altså, bare se på denne debat. Altså, vi snakker om Dice, vi snakker om andre store YouTuber. Jeg føler mig ikke selv som en stor YouTuber, eller noget som helst. Og jeg er ikke bange for at sige nogle ting om... de her YouTube. Hvis der er en YouTuber, som jeg synes, der er en røvhul, så skal jeg nok få sagt. Noget, godt. Men så er det bare om, om jeg gider at have, at andre skal vide det, fordi det er sådan lidt privat, men hvis jeg virkelig vil, jamen, så laver jeg bare en video om en eller anden YouTuber. Altså, jeg kan ikke holde ham der, hvad hedder han, tankeskude. Har kæft, man, en røvhul, mand. Okay, jeg går nu. Hej, hej. Nå, det er dig, sådan der på. Okay, undskyld. Men jeg har slet ikke lagt mærke til. Men en sidste ting, det om, hvis nu man gjorde det omvendte, altså hvis nu, at de store YouTuber gjorde nar, eller ikke gjorde nar, men måske kritiserede de små YouTuber, eller nu siger jeg de store små YouTuber, men okay, jeg kan sige det på den her måde, de populære YouTuber kritiserede de ikke så populære YouTuber, vil det så give mening, at de vil gøre det på den måde? Vil det have den samme effekt, tror jeg? Det tror jeg nok. For mig det virker mere ondskabsfuldt, vil jeg sige. Ja, generelt set vil det nok virke mere ondskabsfuldt, men igen, som du også var inde på, Kasper, altså, vi er jo alle sammen mennesker, vi laver alle sammen fejl, så hele det her med at sætte den ene YouTuber op på en pedestal, og den anden sådan nede i kulkælderen, sådan, ej, hvor er det synd for den YouTuber, og de har ikke så mange subscribers, sådan, og pis lige meget. Altså, hvis der er en eller anden, nu tager vi lige det her scenarie, hypotetisk, hvis der er en YouTuber med ikke så mange subscribers, der laver noget helt forfærdeligt og moralsk forkert på YouTube, så har den med mange subscribers da lige så meget lov til at kritisere den med knap så mange. Fordi det er jo ligesom, hvis der er en handling, der under al kritik, jamen så bare fordi man har mange subscribers, så skal man ikke sige sådan, ej, det er synd for den person. Altså, alle er åbne over for kritik, eller alle... Det er som vi snakker om på en tidspunkt med min anmeldelse af YouTube. Når jeg laver anmeldelse af YouTube, jamen, så ser jeg ikke bort fra, jamen, det er en 8-årig, som der laver videoer, sådan, han er svag, han er ynkelig og alt muligt. Ved du hvad, ham må jeg hellere være ekstra sød mod. Nej, han skulle have den samme behandling som en 12-årig eller en 15-årig. Altså, jeg skal nok tale pænt og sådan noget, altså, jeg vil ikke svine dem til, men han får den samme behandling. Men hvis du nu har anmeldt dem, og de så bagefter siger, okay, du har anmeldt mig personligt, så vil jeg ikke have noget med det at gøre, så jeg ignorerer dig bare. Så det kan du vel også respektere. Så gør han da bare det. Men det er en ting. Ja, selvfølgelig. Guys, det her det er en ting. Det her det er lidt off-topic, men det kan vi tage til næste gang, hvis det skulle være. Omkring det her med at hjælpe andre YouTubere, for det er lidt off-topic i forhold til det. Men hvis I vil med, hvis I er med på det. Et emne til næste gang, kunne det ikke være sådan noget med, hvor er YouTube på vej henad? Det er alle sammen. Hvis I andre er med på det, så kan jeg... Det er tankeskud herfra. Men altså, jeg er jo helt sikkert, jeg håber, at I andre vil være med på endnu en podcast på et senere tidspunkt i hvert fald. Og, det må vi jo så finde tid til. Yep. Ja, helt sikkert. Det kan også godt være, at jeg tager nogle andre personer med til nogle andre podcast. Forræder! Jeg er nødt til at være adspredt. Jeg kan ikke tage de samme personer med hele tiden. Kom, vi laver en fælles hate-video mod ham. Ja, præcis. Nej! Det er helt sikkert. Oh, altså, jeg har copyright på at lave gaming podcasts. Så hvis der er nogen af jer, der laver derude, så copyrighter jeg alle sammen. Original. Altså, man har noget credit til ham og noget. Altså, jeg har set, at Avodun har lavet podcasts. Det har jeg copyright på. Oh, nej. Jeg har set, Elite.dk lave podcast. Det gider jeg ikke have. Det er alle sammen mit. Det er copyright der. Held og lykke med ham der, som der har 500.000 subscriber. Der står også podcast. Jamen, det er mit. Den største debat eller drama på YouTube. Ja. Eller dansk YouTuber. Jeg kræver det, men de kommer i retten, og så skal jeg have 1 milliard kroner for hver gang, de laver en podcast. Heller ikke det, du. Men jeg vil sige i hvert fald tak, fordi I kom med. Ja. Og med disse ord, så vil jeg også sige tak for alle jer derude, som har lyttet med til det her. Jeg håber, I kunne finde noget interessant det her. Og igen, tak for I, som er kommet med her på podcasten, og være med til at snakke omkring det her. Tak fordi jeg håber, I synes, det var sjovt. Det var sgu da okay. Jeg ligger bare her i sofaen i underbukser og bare nyder det. Men
Har I nogen afsluttende ord, inden vi siger farvel? Det tror jeg lige, vi gjorde før, gør vi ikke det? Vær god mod hinanden. Moin! Moin! Men så jeg vil gerne være med, hvis I vil, så kan I alle sammen sige peace sammen med mig. Er I med på det? Ja. Ja, okay. Ja, fuck moin. Så jeg vil sige tak til alle sammen, som har set med og hørt med. Så vi ses til næste gang. 3, 2, 1. Peace! Nice. Og tak for at se min video. Og jeg håber, at I vil dele mine videoer. Peace! Skal jeg også stoppe optagelsen? Skal jeg stoppe optagelsen? Tak. Jeg kan næsten ikke nå min tastatur. For helvede. Stop nu.